Hej min ven. Om præcis en uge, det vil sige næste søndag, så går starten til Københavns halvmarathon, og der er jo 25.000, der har tilmeldt sig. Det vil sige, der er udsolgt, og det er jo fantastisk, at så er der så mange, der melder sig til det her løb inde i København. Men udover løbet, så har jeg faktisk et rigtig godt råd til dig, som skal løbe det. Det er, at du skal sørge for, hvis du skal igennem de 21 km, som kan være relativt lang for mange, hvis man nu er begynder og ikke har trænet så meget før, og gerne vil i gang, så er det vigtigt, at du sørger for, når du løber de her 21 km, at du tænker meget over på, hvordan du kommer lettest igennem halvmarathonen. Og det, du skal tænke på faktisk, det er, at du skal tænke på, at du skal sørge for at stoppe ved hver vanddepot, få noget væske, få noget at spise måske, og så løbe langsomt videre. Og så skal du meget tænke på det tempo, du holder i. Det skal du prøve at se, om du kan holde hele vejen. Lad være med at lægge for hurtigt ud i starten, fordi så kan man gå hurtigt kold. Så lig måske lidt langsomt ud i stedet for i starten, og så hold tempoet og se, hvordan det går. Og så tænk på, at selvom 21 km er lang, så kan du have det som mål, hvor du siger, for hver 5 km, så er det succes at komme igennem. Og så kan du se, hvor hurtigt løber jeg 5 km på, hvor hurtigt løber jeg 10, 15, og så 20, og så 21 til sidst. Ikke? Så tænk på de her ting, så kan jeg love dig for, at det er meget lettere for dig at komme igennem løbet, og det bliver også en motivationsfaktor for dig, hvis du aldrig har løbet de her små 21 km. Så det var et godt råd til en på en søndag.